Okay, og velkommen til første del af Let's Play her med Chris og Mike. Første gang I nogensinde kommer til at se fra Chris af, og Mike har I muligvis set på gang før. Ja, måske ikke lige Kerbal. Ikke Kerbal, det er første gang i Kerbal for Aspecto, hvor vi laver Let's Play. Og første gang jeg laver Let's Play er nogen som helst form. I har muligvis set Mike spille Sonic før, men nu prøver vi lige at kigge en gang. Det bliver pænt rodet, da du sidder og præsenterer min video. Jeg præsenterer også min egen video. Vi laver det op i to, det har vi allerede snakket om. Ja. Det går nok. Vil det være en Let's Play? Det er bare et race. Vi laver simpelthen et race, og det kommer simpelthen til at være en del af, at vi kommer til at være inde. Vi laver fuldstændig ny, og så går vi ind i karriere i spillet. Jeg er allerede i gang, så jeg ved ikke, om du sådan... Okay, jeg går lige lidt mere ind i de tingene, men du er ikke begyndt endnu, vel? Jeg er allerede i gang med at samle en raket. Okay, du er foran på alle punkter. Du sagde, det var et race. Ja, det ved jeg godt, men jeg tror lige, vi lige lavede en præsentation først. Men okay, vi kører selv bare en præsentation. Kom nu bare i gang. Okay, det er fint nok. Hvad skal vi kalde det? Kan bare race mark 1. Cancel, hold kæft, det går godt. Men som sagt, det her det bliver et race, hvor vi finder ud af, hvem der er den bedste af os to til Kerbal. I fleste tilfælde vil det være Mike, fordi at jeg har cirka 5 timers erfaring med det, og Mike han har Hvor mange timers erfaring har du egentlig med det efterhånden? Lidt flere. Lidt flere, det er ikke så meget med career mode, så det bliver spændende. Okay, career mode har han ikke så meget erfaring med, men det bliver stadig interessant at finde ud af, hvordan det kommer til at foregå. Første affyring er i gang. Og han er allerede snydt på forhånd. Nu har jeg snydt på forhånd, jeg har snydt bagud. Okay, du har snydt bagud. Under alle omstændigheder, han har snydt. Det er faktisk... Og vi har allerede første fail. Første fail, det lyder lovende, må jeg sige. Ja. Okay. Mine stages, de ville ikke ligesom jeg ville, så faldskærmen de folder ud sammen med raketterne, så nu lander jeg stille og roligt igen. Fedt nok. Dem der jeg ikke ved, hvor mange science points jeg får for det. Ja, okay. Dem der ikke lige kender Kerbal Space Program, skal den ikke smadre. Er... Det liggende. Jeg vil sige, det er meget utroligt, at jeg overhovedet har fundet ud lige præcis de her videoer, må jeg nok sige, siden det er de første, vi begge to laver. Og og Mike er ikke særlig kendt, og det her det er min første Let's Play, vi kommer til at lave. Og det her det bliver Viking med W. Og det egentlig går ud på, det er, at Kerbal, det er bare en stor legetøjsmaskine, hvor du bygger raketter, og så sender dem ud Mark 1. Og okay, jeg fik 5 science points for at smadre mit mit spaceship på landingpadden. Fint nok. 0,8 for den der. Og 0,1 for den der, og 0,0 for den der. Okay. Det her det er meget dårligt, hvis du for det første ikke kender det, eller noget som helst andet inden for Kerbal Space Program, fordi vi kommer ikke rigtig til at forklare tingene. Det her det bliver et race om at se, hvad går vi efter som første punkt egentlig? Går vi efter, skal vi sige orbit? Er det vi går efter? Orbit og landing igen. Okay, orbit og landing igen. Det er vores første mål. Eller, ja. Det kan først og fremmest gælder bare at få nogle science points, så vi kan op på det her ting. Ja. Det er cola. Nej. Okay. Ja, jeg bliver nødt til at have en mini-udgave af din video oppe i toppen. Ja. Godt nok muted måske. Bare så man kan høre dig knæver i baggrunden, men så man kan se, hvad der rent faktisk foregår for dig. Ja. Jeg ligger muligvis også. Vi må have nogle af hinandens, og så må vi lave hver vores video og finde ud af, hvordan vi lige gør det. Men Kerbal Space Program, det går ud på, vores mål er at komme ud i kredsløb, lande tilbage igen, sikkert, uden at den crasher. Det må ikke crashe, det tæller det ikke, selvom Kerbal vil stadigvæk være i live. Det tæller ikke. Så tæller det stadigvæk. Men det gælder ud om på første omgang. Gælder ud om? det går ud om. Det er det, vi tager ud fra på første omgang. Men ikke nok med det. Vi har heller ikke alt det inde fra start af. Det er så skønt med karriere mode. Og det er faktisk derfor, vi lige præcis har valgt det, fordi ellers ville Mike vinde på alle punkter. Den her raket, den vil jeg overhovedet ikke, som jeg vil. Nu er vi allerede på vej ned igen. Ja, min lavede lige skulle få de der crew-gutter til lige at give en rapport. Ja, min lavede lige et spin en gang, så det var ikke så fedt. No com devices, jamen det går strygende det her. Jeg har simpelthen glemt at sætte antenner på, så jeg kan ikke sende rapporten. Det er heller ikke særlig godt i starten, vil jeg lige pånævne. Der er det bare med at keep den. Men det her, det er simpelthen... Det gælder om at få de science points, som vi... Lige crew-rapporten får du altså 100% data for at sende. Ja, men du kan ikke altid sende det hele, så jeg holder den altid. Jeg får problem nu med at bremse. Så jeg håber, de her 5 faldskærme er nok til at holde den i luften. Wow! Okay, bunden crashede, resten overlevede. Fint nok, det tæller stadig.
ved Copper Vessel. Men som sagt, vi lægger ud med, at du skal have fat i en del science point. Du skal bare bruge 5 til den første, ved vi. Vi har lige leget en lille smule med det. Vi har ikke noget taget så meget inden for det endnu. Hvem siger det? Du ved ikke, hvad jeg har lavet, mens du har været væk. Okay, vi satser på, at Mike ikke er en stor snydepals, men vi ved... Jeg har ikke snydt. Du antyder det stadigvæk, men okay. Vi går fra, at Mike han er ærlig mand, og ikke har snydt. Men man ved ikke mere. Du ved aldrig med mig. Nej. Men kom nu. Faldskærm. Slå ud. Nu. Og det lyder allerede som om Mike han har fuld styr på alt, hvad han laver. Ja. Okay, jeg kommer til at ramme vandoverfladen med 10 meter i sekundet. Det burde raketten kunne holde til. Vi spoler lige lidt. For effekt. Men som sagt, hvis du overhovedet ikke kender Køre på Let's Play, så ved jeg ikke, hvad du laver i videoen endnu. Men et godt tip vil nok være at finde en Let's Play af det, eller et eller andet, der forklarer det lidt bedre, for vi kommer ikke til at forklare noget som helst af det. Det bliver hvad? Den virker endnu. Ha! Det eneste, der blev tilbage, det var de der pots. Resten, det forsvandt bare. Det druknede. Jamen, det gør det, når du lander i vandet. Det er kun potten, der bliver tilbage. Det kommer an på, hvor hurtigt. Hvis du lander med 2 eller 3 meter i sekundet, så flyder den bare. Okay, det vidste jeg så ikke lige. Nej, men, som sagt... Jeg skal Space Center. Det skal nok blive interessant, og det bliver mest af alt bare Mike. Smadrer ting. Højst sandsynligt. Snakker, hygger, har det godt. Det er sådan vi... Jeg har det ikke godt, jeg er druknet. Okay, for det meste har vi det godt. Men det er sådan vi lige indikerer det her Let's Play. Jeg er nu oppe på 11 science points. Og det er en Viking Mark 2. Har du allerede købt den første også? Nej. Nu har jeg. Okay, det er jeg. Jeg har så ikke råd til at købe mere. Okay. Nej, det er du ikke, fordi du skal bruge 15. Det kalder simpelthen igen. Kaboom! And we have take off. Yes, jeg fik en decoupler. Det er super lækkert, det her. Shit. Det er det ikke godt. Ikke godt. Hvad jeg så skal stille op med dem her. Okay, vi retter op på det. Men højst sandsynligt, så bliver det her bare en helvedes smashing crash til at begynde med, fordi vi har som sagt ikke alle dele. Og det kræver samspil for færdigt. Jeg er ikke crashet endnu, som sådan. Eller ikke crashet, men at vi ikke rigtig kommer så langt. At vi nok ikke kommer særlig langt til at begynde med i hvert fald. Nu skal jeg passe på, hvad du siger. Det kan godt være, at den flyver af helvede til, hvis jeg er det i hvert fald. Okay, der er en mulighed for, at den flyver af helvede til, for det Mike han laver. Men i størstedelen af det, du kommer til at se, hos mig i hvert fald, det bliver nok en helvedes masse forsøg, uden rigtig at komme så meget bare skaffe en masse science. Sådan der. De knalder alle sammen af på en gang, så smider den dem der, og så aktiverer den de næste. Og faldskærmen til sidst. Godt så. Vi skal lige have noget science crap på. Det er nemlig godt. Det var så tæt på at eksplodere. Ja, det er der mange ting, der er. Det var virkelig et par få pixels fra at ramme. Eller for at overophede fuldstændig. Det er ikke så smart. Nej. Jeg tror lige, vi skal have den der sådan der her. Jeg er stor fjols. Nå! Yep, du er stor fjols. Ja, jeg fik ikke ramt, hvad jeg ville. Bang. Jeg fik ramt release parachute. Smart 2. Slam, bang, launch. Okay, der kan nu ske 2 ting. Enten så eksploderer den her på launchpadden, eller også så flyver den så langt ud, at det ikke engang vil være muligt at rende tilbage på jorden, før den er løbet tør for brændstof. Kæft, den puge, jeg har fået lavet. Jeg kan måske få den i orbit allerede. Det bliver fedt. Og vi har liftoff. Og vi skal lige spole lidt. Sådan der. Throttle. Den flyver da meget godt. Hold da kæft. Altså bare, om den når at blive for tung nu. Jeg er nået op på... Hvad er mit max højde? 500.000? 550? 500? 600? 640? 646? Vi har allerede problemer. 646 km op i luften. Yep, hele lortet sprang i luften. Kabum. Og nu styrter vi ned tilbage. Det her det bliver godt. Hvor er min faldskærm? Alt for langt væk. Nej. Der var den. Okay, den brænder op. Ikke særlig godt. Og... Det er det, man kalder at være for langt væk. Ja, vi styrter ned mod jorden med